universelt design er et værdibaseret princip, som har et helt særligt menneskesyn, der netop anerkender, at vi har det til fælles som mennesker, at vores funktionsevner forandrer sig i løbet af et liv. Og det betyder så også noget, når vi skal designe vores samfund på alle niveauer. Denne film er en introduktion til universelt design som en måde at forstå verden på i forhold til princippet om at inkludere alle i det byggede miljø og ikke lade nogen tilbage. Der er et stort potentiale i universelt design, fordi man ser på forskellige kontekster, ser man på mennesket som forskelligt. Man ser på os som mangfoldige, og man ser på, at vi fødes med forskellige kroppe, og ud over det, så har vi gennem livet forskellige funktionsevner. Og vores funktionsevner vil ændre sig, alt efter hvilken alder vi har, eller den livssituation, man nu har. Og det fokus giver en mulighed for at skabe mere inkluderende miljøer, et inkluderende samfund, når vi har den opmærksomhed. Universelt design er som begreb hele tiden i udvikling. Der findes ingen regler for universelt design, men i 1997 formulerede en gruppe forskere og arkitekter 7 principper for designet, som i dag er suppleret med 8 mål. 8 mål for universelt design er: passe til alle kroppe, komfort, bevidsthed, forståelse, velvære, social integration, personlig tilpasning, respekt for konteksten. God arkitektur og universal design går hånd i hånd. Så hvis man har det som mindset, så kan man sikre sig, at arkitektur er bare har bare en bedre kvalitet. De positive indvirkning eller indflydelse, at der ikke den der diskrimination, at alle kan føle sig velkommen, og at alle kan bruge bygningen i helhed. Musholm Ferie, Sport og Konferencecenter er en del af Muskelsvindfonden og tilbyder aktiviteter for alle, uanset alder og fysisk formåen. Centret er bygget ud fra tanken om universelt design og har plads til alle og plads til forskelle. Musholm er et fantastisk eksempel på en meget klar vision fra bygherres side om, at alle skal kunne følges ad, og der skal være plads til forskelle. Vi fandt specifikke brugere inden for forskellige handicapgrupper, og så mødtes vi med dem, og så afprøvede vi faktisk vores idéer. Og det var noget af det, der gjorde udslaget i forhold til særligt multisalen i projektet. Så vi endte faktisk med, at der skal være noget for alle, men alle skal også kunne blive udfordret. Så det gav faktisk en multisal i mange forskellige niveauer og med en rampe, der binder det sammen. Og en rampe er ved Gud noget af det, som ikke er særligt tilgængeligt for rigtig mange mennesker. Så både en rampe og en trappe og en elevator, så det der med at lave differentierede løsninger, netop plads til, at der godt må være forskel. Det er jo, altså, jamen, det er jo fedt, og det betyder bare, at der ikke er nogen grænser for, hvor man kan være her på Musholm. Nogle af de vigtige kvaliteter på Musholm, det er, at man både har arbejdet med de sådan funktionelle og aspekter af, hvad huset og stedet kan, men også de sanselige. Så man både tilbyder høj kvalitet i forhold til funktionalitet, men også i forhold til sanselige oplevelser af stedet. Det handler om, at der er god lyd og god akustik, og der er et ordentligt lys, og der er et dagslys, og der er rumlige sammenhænge, som man kan orientere sig i og forstå og føle sig tryg i. Danske arkitekter er mere og mere opmærksomme på at designe helhedsorienteret. Men for mange fagpersoner i byggeriet er universelt design et nyt eller helt ukendt begreb. Det jeg stadigvæk ser, der er masser af rum for i en dansk kontekst, det er, at der skal diskutere mere og forstå mere og mere viden om, hvad er det egentlig universelt designbegrebet er et udtryk for, i forhold til, hvad er det for et menneskesyn, det repræsenterer, og hvad er det for nogle værdier, det står på. Og at universelt design er noget helt andet end
tilgængelighed, sådan som vi arbejder med det i byggeriet. Det er der stadig stort behov for en masse mere viden om. Universelt design stiler efter løsninger, der inkluderer alle brugere. Begreberne universelt design og tilgængelighed kan supplere hinanden. Arbejder man med det ene begreb, kan man styrke implementeringen af det andet. Jeg tænker, altså som arkitekt og som konstruktør, så bliver man uddannet og opbygget uddannelse med mange regler og mange som er krav. Det er ikke den der helhed perspektiv. Og der er også en rigtig negativ ting, er, at universal design er ikke krav på bygningsreglement endnu. Så det vil så være den bedste gulerod, ja, at have det med. Jeg tror, at det, som er noget af det vigtige med universel design, er netop at forstå, at diversitet i brugerbehov kræver diversitet i løsninger. Så derfor er der ikke én løsning for alle. Nogle gange bliver vi også nødt til at lave særlige løsninger, fordi vi er forskellige. Men når vi laver særlige løsninger, så skal vi til gengæld lave dem ordentligt og værdigt, og så inkluderende, som det kan lade sig gøre. Hello. Den sociale bæredygtighed og værdiskabelse inden for byggeriet hænger tæt sammen med det tværgående verdensmålsprincip om at få alle med. Leave no one behind. Alle skal være med i den bæredygtige udvikling. Alle skal nyde godt af den fremtid, vi bygger op. Og ved at have det fokus, har du et særligt fokus på den sociale del af bæredygtighed og værdiskabelse inden for det. Og der kan man sige, at i byggeriet har vi måske i længere tid haft et stort fokus på den miljømæssige del eller den økonomiske del. Men det er jo en treklang, og den tredje hedder den sociale bæredygtighed. Så for mig er Leave No One Behind jo et tværgående princip i verdensmålene. Leave No One Behind handler om den forpligtelse til at sikre, at ikke bare er alle med, men dem, som har mest brug for det, skal vi have særlig fokus på, kommer med i den bæredygtige udvikling. Og det er blandt andet i en dansk kontekst mennesker med handicap.